Klokken er 18. Og velkommen til Digi Bibi TV. Så er det mandag. Velkommen til mit kontor. Mit navn er Eva Fogh, og i dag har vi en temaudsendelse. Temaet Minecraft. Årsagen er, at DigiPippi har fået sin egen Minecraft-server af nogle rigtig rare mennesker, der hedder Nice Hosting. Den skal I jo selvfølgelig være med på. Den åbner efter DigiPippi TV i dag er færdig, det vil sige ca. 18.30. For at være med på den, skal du være medlem af DigiPippis hjemmeside. Det vil sige, du skal ind. Registrer dig, og der skal du bruge din mors eller fars e-mailadresse også. Så skal du skrive dit Minecraft-navn, og så skal du logge på den her adresse, som kommer her. Desværre kan du kun spille med, hvis du spiller på computer. Det vil sige, at du kan ikke bruge den, hvis du spiller på en tablet eller en telefon. Det er der mange af jer, der ikke har prøvet før, det ved jeg godt, og derfor vil jeg vise jer, hvordan I skal komme i gang. Men før vi går i gang med Minecraft, så vil børnereporteren Anne-Sophie gerne vise dig Kahoot. Det er et quizprogram online, og i de næste par episoder vil hun fortælle mere om det, men her kommer første video. Hej, jeg hedder Sophie, og jeg fortæller om hjemmeside, der hedder Kahoot. Kahoot er en hjemmeside, hvor du kan lave og spille nogle quizzes. Kahoot er på engelsk, men det er meget nemt at forstå. Nu vil jeg vise jer, hvordan man gør. Det første, du gør, er selvfølgelig at gå ind på Google. Så søger du på Kahoot i søgefeltet. Og så er det nummer 2, du skal tage. Når du kommer ind, ser det sådan her ud. Så hvis du har en konto derinde, skal du trykke på sign in. Men hvis du ikke har en, og vil gerne vil lave, skal du trykke på sign up for free. Så trykker vi der. Det første, du gør, er at vælge, hvilken rolle du har. Du skal vælge, om du for eksempel om du er lærer, eller om du er elev, eller du skal bruge den til arbejde, eller du bruger den privat. Nu siger vi gerne, bruge den privat. Hvis du har valgt, at du var en elev, skal du huske at skrive navnet på din skole også. Så når du kommer herned, så skal du skrive brugernavn, så skal du skrive din e-mail, så skal du bekræfte din e-mail, og så skal du skrive kodeord. Når du kommer ind, ser det sådan her ud. Når du skal lave en, så Kahoot, skal du trykke på New Key, og så ser det sådan der ud. Så skal du trykke på quiz, og så skal du give din quiz et navn. Vi kunne fx kalde den Digi Pippi. Så skal du trykke på Go. Og så kommer du her ind, så der question 1, så skal du skrive det første spørgsmål. Det kunne simpelthen være, hvad er verdens bedste hjemmeside? Sådan der. Hvis du gerne vil have et billede til din spørgsmål, så skal du trykke på gennemse og finde det i computeren. Du har begrænset på, hvor mange tegn du må bruge i dit spørgsmål. Der kan du se, hvor mange du har tilbage. Når du kommer herned, så står der answer 1, 2, 3 og 4. Det er så der, du skal skrive svarene selvfølgelig. Du behøver ikke skrive alle 4, men du skal højst have 2. F.eks. i 1'eren kunne vi skrive Digi Pippi, og i 2'eren kunne vi skrive Facebook. Nu har jeg kun skrevet 2. Når du skal vælge, hvilken af dem, der er rigtig, så skal du trykke på de her røde hernede. For eksempel her er det jo Digi Pippi, der er rigtig. Trykker du der, så bliver den grøn. Du kan også vælge at sige, hvor lang tid et spørgsmål skal være. Du kan have fra 5 sekunder til 120 sekunder. Jeg synes 20 er meget passende. Når du skal lave et nyt spørgsmål, skal du trykke hernede på Add Question. Når du har lavet alle de spørgsmål, du skal have, skal du trykke på Save and Continue. Så er det sådan her ud. Så skal du vælge et sprog. Den er jo på dansk. Og så kan du beskrive den. Du kan lave tags, men det behøver du ikke. Og så kan du vælge, hvilken sværhedsgrad den har. Du skal også vælge dit publikum, som der står. For eksempel vil jeg bruge den til skole, eller universitet, eller hvad hedder, arbejde. Nu siger den her, vil jeg gerne bruge socialt. Så, når du gjort det, så trykker du på Save Continue. Så kan du give dit quiz et cover, men det behøver du ikke, og det er det samme igen. Tryk på gennemse, og så skal du vælge fra computeren. Når du er færdig, trykker du på Done. Så, nu er du lavet en quiz. Næste gang vil jeg vise dig, hvordan man spiller en. Det var alt for nu. Hej hej. Og så er det tid til Minecraft.
Nu vil jeg vise jer, hvordan man bruger Minecraft på en computer. Jeg bruger Mac, men ideen er den samme, uanset om du bruger Mac eller PC. Jeg filmer både, hvad mine fingre gør, og hvad der sker på skærmen. Og samtidig så kan du se mig her. Så jeg håber, du følger med. Før vi går i gang, så skal man selvfølgelig lige installere Minecraft. Det gør vi ved at gå ind og selvfølgelig søge på Minecraft. Ja, der er en lille flue, der synes, den skal lege med. Det er jeg ikke enig med. Minecraft.net. Og herover der står Get Minecraft. Minecraft er ikke gratis, desværre. Men du skal kun betale for det en eneste gang, og så har du en konto resten af dit liv. Nu vil jeg vise jer, hvordan I får fat i Minecraft til at starte med. Minecraft på computer er desværre ikke gratis. Det koster ca. 150 kroner. Eller 1999 dollars, tror jeg det er. Man kan også godt være så heldig, at hvis man har Windows 10, så kan man få det til 10 dollars. Så uanset hvad skal du betale, men du skal kun betale en eneste gang. For at lave en konto, så skal du selvfølgelig ind og oprette den. Gå ind på Google og skrive Minecraft. Og det er den første bedste, Minecraft.net. Herover er muligheden for Get Minecraft. Den trykker vi på. Du skal så udfylde din e-mail og et kodeord og lave en konto. Og så kommer du videre og får muligheden for at vælge dit brugernavn. Det er det navn, alle vi andre vil komme til at se, når vi spiller sammen inde på Minecraft-serveren. Husk, at det kodeord, du laver, det skal altså ikke bare være 1, 2, 3, 4. Det skal være et ordentligt et, men det skal også være, at du kan huske. Meget vigtigt. Men når så det hele er hentet ned, hvordan du installerer selve Minecraft, det lader jeg programmet selv vise dig. Og hvis ikke selv du ved, hvad man gør, så spørg din mor eller din far. Når man starter op, så får man den her skærm. Hernede i bunden, der er muligheden for at lave en ny profile, hvis du aldrig har spillet før. Redigér den, du har. Eller hvis du har flere brugere, så kan du bruge den, der hedder Switch Users. Jeg er allerede logget ind med den, der hedder PGN, så derfor logger jeg på der. Og Mojang, det kaldes firmaet, der har lavet dem. Så får vi tre muligheder her. Vi får nogle flere, men vi har de her tre muligheder, vi skal bruge lige nu. Single player, så spiller du med dig selv. Du bestemmer selv alt, hvad der foregår. Men hvis du gerne vil spille sammen med os andre, så skal du et andet sted hen. Du skal nemlig ind i multiplayer. Jeg har allerede sat DigiPeepis Minecraft server op. Det man kan gøre, det er, at for at lave en ny, så trykker man på tilføj server. Den vil så bede dig om at kalde det et navn, og så vil den bede dig om den der adresse, som jeg viste dig tidligere. Men den kommer lige her igen. Og det er vigtigt, at man laver det hele. Du kan se, jeg har sat den op her. Og det er med alle punktummer og semikolon og det hele. Herover kan du se, hvor mange der er på, og lige nu, der er ikke andre end mig, for der er ikke andre, der har fået lov. Så jeg trykker på start og kommer ind, og jeg laver lige fuld skærm på min. Velkommen! Vi er allerede inde i noget, jeg er begyndt at lave her. Hvis ikke du ved, hvordan man spiller Minecraft, så kan jeg fortælle dig det meget hurtigt. Du skal bruge tastaturet til at spille med. Du skal bruge W til at gå frem. S til at gå bagud, A til at gå til venstre og D til at gå til højre. Derudover så skal du bruge højre musetast til at åbne og lukke ting eller bruge ting. Og du skal bruge musen til at pege den retning, du gerne vil. Jeg kan se, vi er allerede ved min gård, min lille hønsegård. Jeg har sået lidt forskellige ting og sager. Vi går nu tilbage
til der, hvor alle starter. Bare lige for at være rigtig besværlig. Ui, så tager vi lige en tur ned. Jeg fløj lige, det kan man nemlig. Det gør man ved at trykke 2 gange hurtigt på space eller mellemrumstasten. Og når man er ned igen, så bruger man shift. Den her shift. Venstre shift. Første gang, du kommer ind på DigiPibis Minecraft server, så ser det sådan her ud. Det her, det er startbygningen. Hvis du går op, kan du se her, at den er fyldt med grønne sager. Velkommen til DigiPibis Minecraft server. Der fortæller jeg de forskellige ting og sager. For eksempel reglerne for, hvordan man skal opføre sig. Herover. Der står der, hvordan du får lov til at lave ting herinde. Fordi du må egentlig ikke gå ind bare og begynde at ødelægge noget. Du må huske, at det jeg har lavet her, det har jeg for eksempel brugt mange timer og mange dage på. Og det samme vil det også være for dig eller andre. Der er en måde, hvor jeg kan hjælpe jer med, at kun I må være et bestemt sted. Når I logger ind, så hjælper jeg med det. Og herover står der, hvis du har brug for hjælp, hvad du skal gøre. Og her, der står alle mulige ting og sager, som du kan få brug for at vide. For eksempel er der noget, der hedder inventory. I kan se nede i bunden her, der er en hel række forskellige ting. Det er ting, som jeg har lagt ind, som ikke findes fra starten af. Dem kommer jeg til ved at trykke på E'et. Det er sådan, at Minecraft-serveren den spiller på det, der hedder creative. Kreativ. Det vil sige, at du kan ikke blive slået ihjel. Du kan ikke blive dræbt af monstre, fordi de monstre, der er, dem gemmer jeg i nogle bestemte huler. Så det bliver aldrig nat. Der kommer aldrig nogen og generer dig. Det har jeg valgt, fordi det er så meget rarere. Nå, men her har vi så alle mulige forskellige ting at sære. Vi har byggeblokke. Det er dem, vi laver ting af, og vi har dekorationer og rødsten. Det er sådan noget, man kan programmere med. Og transport og så videre. Og hvis man skal lede efter et eller andet, man ikke kender, lige hvor er, så trykker man på søg. Det er så smart. Og E for at lukke igen. Nu søger den bare. Det var ikke meningen. Sådan der. Noget andet er, at heroppe ovenpå, der er museum på første og anden sal. Der kan du se alle de forskellige ting, der er. Herovre, der er noget våben og udstyr. Og her, der er noget mere værktøj. Og her er noget om de mest almindelige blokke, der er. Der er mange. Og her er noget om de åre, der er. Der er også mange. Ja, generelt så er jeg her. Alt det grundlæggende, som du godt kunne tænke dig at vide, måske. Det er den stige. Den vil føre dig ovenpå. Og man bliver bare ved at gå, indtil man lander. Nu er vi så oppe på anden sal. Og udover, at jeg fortsat viser dig alle de spændende ting, du kan bruge, så er der også portaler. Her, der kan du teleportere dig hen til steder, jeg allerede har lavet. Vi startede her ved bondegården. Men jeg synes faktisk lige, vi skal starte nede i rutsjebanen i stedet for. Det du gør, det er, at du går hen til den. Og så højreklikker du. Og så bliver du sørme teleporteret. Jeg tager lige en tur op. Så. Det her, det er rutsjebanen. Den skal vi ikke bruge lige nu. Du sætter dig op i den her. Det gør du ved at højreklik. Og når du ikke vil være der mere, så venstre skifter du. Så. Går ned igen. Og jeg hopper. Woohoo, for man kan ikke dø. Rundt omkring her, der har jeg lavet nogle skilte. Og I kan se, der er en hvid vej.
Den hvide vej, det er simpelthen den gennemgående vej i DigiPipis serververden. Jeg vil gerne have, at når I bygger noget, at I fortsætter med den. På den måde, så kan vi altid finde hinanden, og det vil altid være nemmere at komme frem og tilbage. Nu er vi lige i nærheden af lille fiskerhytte her af havnen. Og hvis man har lyst, jamen, så kan man sørme at lige gå ud og tage sig en tur i båden. Eller hvis man gerne vil tilbage igen, så er der endnu sådan en her. Så er vi tilbage oppe på portalerne. Skal vi ikke lige gå tilbage til bondegården? Klik. Sådan der. Hvis man gerne vil hurtigt rundt, og det vil vi for det meste gerne, så tager vi lige en flyvetur. Her kan du så se alt, hvad der er at se rundt omkring i verden. Nu flyver vi lige op igen i skyen. Og der. Der er sørme både rutsjebanen og startcenteret og havnen. Minecraft er rigtig, rigtig sjovt at spille sammen med venner. Jeg har set rigtig mange ting blive bygget. Jeg har set en, der lavede en quizlund, hvor at hun simpelthen byggede forskellige ting. Så lavede hun et skilt foran, og så skrev hun, hvad er, og så skulle man gætte det. Der er også nogen, der bygger fantastiske bygninger, eller sjove bygninger, eller finder på ja, hvad som helst. Jeg regner med at bygge et stort slot på et tidspunkt, så hvis en af jer kommer mig i forkøbet, så skal I være hjertelig velkommen. Nu vil jeg gå tilbage til start, og det er igen der, hvor at jeg vil møde jer. Jeg har igen taget den her. I kan altid vende tilbage til starthuset, hvis I er i tvivl om, hvor I er henne. Så længe en af de her blokke er, og der står ved siden af den, at den kører tilbage til teleporteringsrummet. Det kunne jeg ikke sige. Men det var cirka det af Minecraft. Nu håber jeg, at du er klar til at spille Minecraft sammen med mig og alle de andre. Før vi slutter, så er der lige en video til. Det kommer fra børnereporteren Anna, som gerne vil vise jer unboxing af hendes nye iPad. Jeg ved godt, vi taler rigtig meget om iPads og iPhone og apps til dem. Men det vil jeg gøre lidt ved næste gang. Jeg har nemlig også en Android-tablet. Og næste program vil jeg vise jer lidt mere om, hvilke apps, der er rigtig gode til den, som ikke lige findes til iPad'en. Så følg med der. Ha' rigtig gode 14 dage, indtil vi ses igen. Hej. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg vil lave den her Apple Unboxing, for jeg har lige købt den her iPad Mini 3 i sølv. Og jeg havde købt den. Ja, 3.000 af dem havde jeg vundet til en skolepatruljefest. Altså et gavekort til Elgiganten på 3.000 kroner, og så er de sidste 700 kroner betalt selv. Ja, lad os bare komme i gang. Jeg er lidt bange for det her. Der er det bagpå, så har jeg den her kniv. Og jeg har set mange unboxing-videoer på, hvordan man gør det her. For jeg er med. Så er der sådan et lorte mærke. Ja, så er mærket af. Og jeg skal videre herned. Og så tror jeg kun, at man skal gøre sådan her. Hvis I kan se, hvad jeg laver. Sådan her. Skal jeg passe på, at jeg ikke skærer i mig selv. Det vil jo ikke være så godt. Fuck, det er lort. Lort. Så nu er den der. Se, så er jeg plastikket her. Og den her magiske æske. Det er lidt useriøst, det her. Så. Som I kan se, har jeg den her æske, som jeg nu vil åbne. Og inden jeg lige åbner den, så vil jeg gerne lige sige, at der er mange, der siger sådan, Apple, det nye produkt,
Det dufter Apple. Et helt nyt Apple-produkt, det dufter Apple. Og jeg er lidt spændt på, hvordan Apple dufter, for jeg har aldrig rigtig åbnet en Apple-pakke. Så jeg er rigtig spændt. Så er der mange, der gør sådan her stille og roligt. Slow motion. Og sådan der. Nu er den der. Ej, hvor er den smuk. Jeg er... Det dufter plastik. Så, og så hvis jeg lige skal vede rigtig meget i det, se, det er... det er Apple! Det er Apple! Ja. Det er der mange, der sådan overdriver lidt. Sådan her. Så tager man fat i den her plastikdims. For ligesom at få den op. Og den er... jeg er forelsket i den, og jeg har allerede besluttet mig for, at jeg vil navngive den Kitty. Så nu min iPhone, den hedder Bobby, og min iPad hedder Kitty. Hvis vi kigger ind i pakken, så her nederst, der er der opladeren, eller ja, opladeren, som jeg lige vil prøve at åbne. Jeg har fundet ud af, at man bare skal tage fat i den her, og så rører den af. Yes! Den dufter ikke rigtig af noget, så bare så I ved det. Det var den. Og så videre til den her op. Den tager vi ud. Jeg aner ikke, hvordan man åbner den. Det gør man simpelthen sådan her. Yes. Og så kan jeg så se, at der står iPad Mini. Så står der, hvad alle de der knapper bruges til. Nå, der står bare, hvad alle de der knapper bruges til på alle mulige forskellige sprog. Så det er den. Og nu skal I se her. Det er sådan nogle klistermærke. Og jeg aner heller ikke, hvad det skal bruges til. Nu kommer vi til det allerbedste øjeblik, hvor det er, at man har iPad. Og så vender man den om, fordi man skal have alt det der plastik af. Og det har jeg set mange gøre det på den helt rigtige måde. Så man tager i den her flip. Så hiver man op. Og som de siger. Sådan eller slice eller et eller andet fanden. Skal op sådan her. Det er meget smuk. Den dufter bare af nye produkter. Jeg ved, hvordan det dufter. Den dufter af plastik. Hov, hvad fanden. Hold lige vent. Der er jo lige en ting her. Om bag den her Made by California dims. Der var der jo ledningen. Ah, selvfølgelig. Den havde jeg lige glemt. Det var vist alt for i dag. Og tak fordi I gad så med. Så der var at sige, husk at like, abonnere og kommentere. Og så ses vi næste.